Hvad siger du til dommen? Jeg er meget glad for den. Det er, hvad vi havde håbet på. Og når jeg oprindeligt anlagde sag, så var det jo fordi, at det var løgn, hvad Bent Jensen skrev om, at jeg var KGB-agent. Og det må man sige, at det har højesteret i allerhøjeste grad bekræftet mig i, at det var løgn. Nu er det jo 8 år siden det her, og siden da har der været kæmpet ved forskellige retsinstanser, til sidst altså her i højesteret. Hvor vigtig er den her sag, siden du har kæmpet så længe? Den er vigtig for mig personligt naturligvis, fordi jeg som journalist bør have frie hænder til at opsøge alle, som jeg finder væsentlige for min journalistik. Og jeg bør stå til ansvar over for indholdet i min journalistik, og ikke over for alle mulige påstande. Men dernæst er der også en række principielle ting i denne sag, som jeg er meget tilfreds med at falde ud til min fordel. Hvilke principielle ting er det? For eksempel om privatlivets fred, at Bent Jensen bliver straffet for, at han har anvendt materiale fra arkiverne, materiale, som jeg ikke selv kunne se.